Julen er traditioner, og traditioner er, når noget er, som det altid har været. Det kan være den søde duft af Nannis æbleskiver, vi møder efter cykelturen gennem barndomsgaden og vinterkulden. Eller når vi endelig kommer hjem og sætter fødderne i futterne, og de passer præcis, som de plejer. Det er følelsen af det lune, det trygge og det familiære. Det er, når vi alle sidder rundt om bordet, risalamangen bliver øset op, og den smager, som den skal. Det er i disse stunder, vi finder hinanden igen. Ligesom når en af os finder mandlen. Eller når der i kærlig kamp rafles om den store pakke. Det er, når vi rejser os fra bordet og danser rundt om træet til klassikerne. Eller når far synger falsk, men det alligevel bare lyder godt. Det er nemlig sådan, det er hvert år. Og så alt, som det skal være. For julen varer længe, når alle føler sig hjemme.